lykkedes i løbet af under 2 år og lokalplanlægge et kæmpestort område, og endda få godkendt det første byggeri, der kommer herom til højre. Det kommer arkitekten ind på nærmere. Men jeg vil bare sige, som projektudvikler Charles Kasper og jeg havde Landbrugsselskab, at vi er utroligt taknemmelige for at få lov til at arbejde sammen med jer og Stenderup Borgerforening. Og derfor vil jeg gerne give ordet til Stenderup Borgerforeningens dynamiske formand, Allan Christensen. Du har fået vandet på. Ja, det er koldt. Tak for det. Jamen, jeg har fået til opgave at byde velkommen i dag, så det vil jeg gøre. Velkommen til det nye byudviklingsprojekt, Skolingen her i Stenderup. En dag, som vi har set frem til i Borgerforeningen et stykke tid. Og det er rigtig dejligt at se, at der er så mange, der har valgt at bruge lidt tid på at være med til at tage første spadestik på den her udstykning. Det er en udstykning, der gerne skulle være med til at sikre Stenderup en vækst, der kan være med til at styrke byen i fremtiden. Men hvis vi lige starter med at kigge lidt tilbage, hvad der egentlig er sket over de sidste 5 år, så tilbage i 19 måtte vi lukke Dagligbrusen, men på bare 6 måneder lykkedes det efter en stor indsats fra Stenderups borgere at få åbnet en Min Købmand. I 2020, da skolen slog dørene op efter sommerferien, der stod der en multihal klar til at blive indtaget af eleverne. Et ønske, der har været i byen i mange år, dels for at styrke skolen og i høj grad for at øge mulighederne for byens borgere. Samtidig var sportsklubben sikret et nyt klublokale, som også i fremtiden, så det også i fremtiden kan fungere som samlingspunkt for aktive borgere, unge som ældre. Den vil i fremtiden være adgangsvejen for de lokale, når hallen skal bruges i eftermiddags- og aftentimerne, når den om kort tid er færdigindrettet. Og så ikke mindst, så bliver der en god mulighed for en god tredje halvleg. I efteråret 21, der var det så 2 nye legepladser, der var på menuen på skolens område. Og det gik de lokale i gang med, fik søgt fonde, samlet penge ind, så der i dag står 2 flotte legepladser, som dels skolens elever kan bruge, men også de mindre børn i byen, så de kan få brændt noget krudt af. Og derefter så fik skolen en ordentlig tur med en gennemgribende renovering, og den i dag er tidsvarende til de udfordringer, der er. Sidst, men ikke mindst, så er der et arbejde i gang med at sikre fjernvarme til borgerne i Stenderup. Og det vil også være noget, der får betydning for denne udstykning. Hvorfor står jeg og snakker om fortiden? Det vender jeg lige tilbage til. Først lidt om muligheden, eller hvordan muligheden for den udstykning opstod. I Borgerforeningen har vi i mange år snakket om, hvordan pokker får vi gang i en ny udstykning, og hvem kan klare opgaven. Kommunen var en mulighed, men det passede ikke helt ind i deres planer på det tidspunkt, så det havde lidt lange udsigter. Skulle der en privat aktør på banen? Hvem? Så da Charles han ringede, at han havde muligheden for at købe jorden og var interesseret i at udstykke, så blev vi hurtigt enige om, at vi skulle stikke hovederne sammen. Så vi fik afholdt et møde hjemme ved mig, et par stykker fra Borgerforeningen, Lars Poulsen og borgmester Ole Vind, som heldigvis godt kunne se perspektiverne i at komme i gang her i stedet. Fra Borgerforeningens side bakkede vi op om planerne for udstykningen, som vi mener var en nødvendighed for at sikre skoler og købmænd. Og så tilbage til, hvorfor lidt historie. Jo, det er for at sige, at for Stenderups vedkommende, så er vi klar til at byde nye borgere velkommen. Vi har lavet forarbejde, vi har pladsen, og vi glæder os. Nu står vi her i dag. Der er lavet en spændende lokalplan for området,
kan rumme op til 90 nye familier, hvor unge familier kan vokse, og ældre, der vil blive i Stenderup, kan nyde deres otium. Og som ikke mindst tage højde for nogle af de udfordringer, der er i fremtiden. Med den håber vi, at vi kan sikre, at Stenderup forbliver et attraktivt valg for familier, hvor naturen, fællesskabet og den lette adgang til blandt andet skoler og indkøb er i centrum. Til sidst, så vil jeg bare sige, at vi har været glade for at arbejde sammen med dig, Charles. Du er virkelig en mand, der vil gøre noget for området, og det sætter vi stor pris på. Vi kan mange ting i borgerforeningen, men det bliver nemmere, når der kommer ind med masser af idéer og løsningsforslag på de udfordringer, vi står med. Så må vi se, om udfordringen med en cykelsti fra Stenderup til Horsens og den gamle jernbane til Bankgade, den kommer igennem. Det er i hvert fald et spændende projekt. Jeg vil også benytte lejligheden til at sige tak til dels kommunen, men ikke mindst borgmester Ole Vind og Lars Poulsen for at kunne se det fornuftige i at arbejde for, at Stenderup får muligheden for den udvikling. En udvikling, der vil styrke Stenderup, som med vores beliggenhed tæt på Horsens også bliver et billigere alternativ for tilflyttere, der stadig vil bo tæt på byen, men også ønsker natur og fællesskab. Tak. Jamen tak for en rigtig god, veloplagt tale. Men nu vil jeg gerne præsentere den næste taler, og det er vores arkitekt Sigurd Jacobsen. Værsgo. Jeg kan lige fremme mikrofon på til første spadestik, men vi prøver. Charles og jeg, vi har haft fornøjelsen af at arbejde sammen om sådan nogle projekter som det her nogle gange efterhånden. Vi startede i Hobro, og så har vi lavet udviklingsprojekt i Remmerslund, også her i Hedensted. Og allerede da vi startede op inde i Remmerslund, der kunne vi godt mærke, at Hedensted Kommune er noget specielt i den her sammenhæng. Sikkert også i rigtig mange andre. Jeg har lavet byudvikling i Aalborg. Det tog 12 år, før vi var færdige med at bygge. Så 2 år, selvom 2 år i nogle sammenhænge er lang tid, så er det ultra kort tid i byudviklingssammenhæng. Helt gør noget, når man starter op, og når man henvender sig. Det vil jeg også godt lige lidt lejlighed til at kvittere på. Der sker noget, der gør, at arbejde sammen. Endelig de udfordringer, dem er der mange af alt det regnvejr, vi har for øjeblikket, og alt det vand, man skal af med, og forskellige ting og sager. Det går hurtigt her, og det kan vi også se alle mulige andre steder i byen. Nu er det jo mig, der har siddet og slået streger, så jeg tænkte, at så var det jo også oplagt, at jeg prøver at fortælle lidt om, hvad det er, der forhåbentlig kommer til at ske her på grunden. Hvis I lader være med at sætte fingre på den planche herovre, så kan man kigge på den, de regner af, tror jeg. Sådan, i løbet af ikke så lang tid, men vi har aftalt, at der kommer en op og hænger ned i brusen, der er man til, så kan man gå ned og kigge. Husen? Min købmand! Sådan det derude. Dernede, i den laveste ende af grunden, der starter vi ud om ikke så lang tid. Vi sidder lige nu og projekterer på lige løs på nogle bæredygtige almene boliger, særligt rettet imod seniorer. Det bliver nogle dobbelthuse, hvor man kan komme til at gå rundt om sin bolig fra sin forhave til sin baghave med rigtig meget grønt imellem. Og med noget vild med vilje, tror jeg, vi kalder det for tiden. Hvor man kan bevæge sig ud i landskabet og få en oplevelse af, at man bor på en anden måde, end at man gør i de rigtig velfungerende parcelhuskvarterer, der ellers er i byen. De her 30 boliger, dem håber vi, at vi kan komme i jorden med en gang i løbet af sommeren, så når der er gået et år derfra, så skulle der gerne være mulighed for at flytte ind dernede. Og det er boligselskabet Alfabo, som er bygherre på det. Og det er jo igen støttet af Hedensted Kommune, og jeg er sikker på, at så snart vi har fået holdt en visitation, så bliver der åbent på deres hjemmeside, for at man kan komme til at reservere en bolig dernede. De bliver rigtig gode, og det glæder vi os selvfølgelig til at komme i gang med. Udover de almindelige boliger, så har vi ved siden af sådan med forhåbning om, at der også måske kunne komme nogle private, der vil bygge nogle rækkehus, udlagt et område til det, men størstedelen af arealet her er udlagt til parcelhusgrunde. Og jeg har lovet Charles at sige, at hvis man er virkelig hurtig, så kan man købe en til 500.000 og komme i gang med at bygge
meget, meget snart faktisk. Heroppe omkring, hvor vi står. Med fantastisk udsigt ned imod skoven. Det er virkelig, virkelig en smuk beliggenhed, den her. Og vi har prøvet at arbejde med, at alle de veje, der forsyner parcelhusgrundene, de går ligesom den her vej. Så når man så bygger sit hus, så kan man placere det på grunden, så man får den fine udsigt ud over landskabet her. Biodiversitet og vand og sådan noget, det fylder rigtig meget, når man skal lave by i dag, fordi det vælter jo ned med vand, og derfor så skal vi på en eller anden måde sørge for, at vi kan komme fornuftigt af med det. Og det har vi haft et samarbejde med forsyningsselskaberne om her. Der er mange steder, der er der sådan lidt efterslæb om, at vand det stuer op, og der bliver oversvømmelser rundt omkring i byerne. Så over i den side derovre, der kommer vi til at skulle måske åbne et vandløb, der er rørlagt herover. Der er sådan en miljøkorridor, som også er fastlagt i den kommunale planlægning, som bliver håndteret derovre. Så kommer der et stort regnvandsopsamlingsbassin nede i den anden ende af bebyggelsen. Og vi får en sti rundt i kanten, så når man skal ud og have frisk luft, eller måske en sjælden gang kan få mandet sig op til at komme ud og løbe en tur, så kan man lige løbe den her vej her ned omkring og få en god oplevelse af naturen. Vi tror, at det her det kan blive et virkelig, virkelig godt og attraktivt område. Nu kommer jeg op på det, at der er lidt langt mellem tingene derude, men hernede kan vi godt mærke, at folk har fået øjnene op for, at Horsens og Hedensted og hele området imellem de byer, som ligger her, det er næsten lige meget, hvor man bosætter sig her, så er der kort til alting. Der er kort ud til motorvejen, der er kort ind til Horsens, der er kort til Hedensted. Og i sådan et bysamfund som Stenderup, og det kan vi mærke på planlægningen i byen, der har man også fået øjnene op for, at her er der virkelig nogle kvaliteter, hvor man kan få nærhed samtidig med, at man har umiddelbar adgang til at komme rundt til mange tusind arbejdspladser i regionen her. Så jeg er sikker på, at det her område det kommer vi til at se udvikle sig ganske hurtigt. Så der kan komme nye børnefamilier ind og nogle seniorer, som måske bor i byen allerede, kan få nogle opdaterede rammer i den periode. Vi glæder os. Tak for samarbejdet. Tak skal du have. Og nu vil jeg gerne præsentere en af de helt stærke politiske drivkræfter i, at det her det er blevet til noget. Og det er Lars Poulsen. Og lige inden at Lars Poulsen får ordet, så mens Sigurd har talt, at vi er gået live med en ny hjemmeside, som hedder skoleeng.dk. Men det kan I slå op, når I kommer hjem. Og der vil så stå om de her første 4 grunde. Grundene bliver solgt til 655.000, men vi giver en rabat på 155.000 på de første 4 grunde for at få gang i byggeriet. Og det er, hvis man bygger med CO2-aftryk på under 6,5 kilo per kvadratmeter. Så det er noget for noget. Ja. Godt. Jamen tak for de fine ord, Charles. Og tak til Borgerforeningen og til dig, Charles, for at invitere mig her i dag. Det er rigtig glædeligt at være tilbage i Stenderup. Det har vi heldigvis været nogle gange de senere år til gode begivenheder. Og i dag, det er jo en helt særlig dag. Og det er ikke kun fordi, det er den 29. februar. Men det er fordi, vi i dag skal tage første spadestik til 30 nye boliger her i Stenderup. Og jeg er ret sikker på, at der går ikke 4 år igen, som det gør med den 29. februar, inden de næste byggerier i Stenderup, de går i gang. Der er sket meget inden for de sidste år her i Stenderup. Allan var inde på det. Ny multihal. Byen rejste butikken igen hernede. Det er ikke ret mange steder i Danmark, det lykkes. Når en butik først lukker, ser vi rundt omkring, så lukker de. Det er rigtig flot gået. Og det viser, hvad en landsby kan. Og Stenderup har vist det i mange år, at de kan stå sammen. Og det er også en af grundene til, at vi i dag kan stå her og tage spadestik til 30 nye boliger. Det er når byen bakker op. Ikke kun Borgerforeningen, men det er jo hele byen, der bakker op her. Borgerforeningen har trukket et stort læs. Og ikke mindst fordi Charles er her i byen, at det kunne lade sig gøre det her. Det her projekt, det er jo et fantastisk projekt. Og vi starter med 30 almene boliger, der går i gang. Og så er der plads til rigtig mange parcelhuse også. Og hvad det måtte komme med tiden, om det kommer yderligere private rækker, det ved vi ikke noget om endnu.
men i hvert fald parcelhus er der lagt ud til. Og selv også herude på landet, vi har jo også lært os i bæredygtighed og biodiversitet. Og det vil også komme til at fylde meget i det her byggeri. Det er fremtiden, det er en bunden opgave, vi har fået ude i kommunerne, og det er noget, der gælder for alle. Jamen, tusind tak for ordet, og også tak for invitationen til at være med i dag, til at tage første spadestykke til det her boligområde i Stenderup. Med det her byggeri, så tager du jo, Charles, som projektudvikler og Alfa Group, som bygherre fint med den ambition, vi har her i kommunen, om at tiltrække nye borgere. Der er tale om et spændende projekt, nu må man sige, og som jo fuldt kan rumme 90 boliger. Og nu hørte jeg jo lige Lars sige, at inden for 4 år, så kommer vi nok igen. Det bliver jo spændende, Lars, som det er rigtigt. Det håber vi. Og jeg er jo også glad for, at vi også ude på landet er begyndt at sige klimatiltag og biodiversitet og sådan noget, for det er jo kommet for at blive. Vi skal håndtere det klima, vi har fået i Danmark på en ordentlig måde. Heldigvis så får stadig flere jo øjnene op for kvaliteterne i vores kommune. Det er en udvikling, som ser ud til at fortsætte. Og hvis det fortsætter med den her fart, så om en 3-4 år, så er vi jo nok omkring 50.000 borgere i kommunen. Mange vælger at købe eller bygge et hus, men vi har de senere år oplevet en meget stor efterspørgsel på almennyttige boliger og på seniorboliger, som tidligere. Det har, hvor vi nok erkendt, været en mangelvare i vores kommune. Skal vi fortsætte den positive udvikling, så kræver det, at vi hele tiden sørger for at have attraktive boliger på hylderne. Og det sørger I jo for her i dag. Og det handler i høj grad også om at sikre den rette mix af boligformer, så vi får den udvikling af vores centerbyer og af vores landsbyer, som vi ønsker. For vi skal nemlig have en vækst i balance. Det er en forudsætning for, at vi kan bevare vores skoler og vores butikker og holde liv i lokalsamfundets mange aktiviteter og foreningsliv. Boligprojektet her i Stenderup, det er blot en lang række af nye almene boligprojekter i vores kommune i de kommende år. Det er utroligt glædeligt, at det er muligt at holde så højt aktivitetsniveau i byggeriet i kommunen. Så på både egne og kommunalbestyrelsens vegne vil det slutte med at ønske dig, Charles, og boligforeningen og alle involverede håndværkere og hele byen og alle foreningerne, og ikke mindst Allan, tusind tak for den indsats, I yder. Tillykke med det. Nej. Godt, tusind tak for nu. Nu er der kaffe og kage. Og kagen er selvfølgelig fra min købmand. Nej.